Vi er faktisk første sundhedshus i Danmark, som har fået patientstøtte. Da jeg startede, det giver mig meget jeg er glad, og jeg går hjem bagefter med følelse, at jeg har gjort en forskel for nogen, og det er bare dejligt, synes jeg. Vi har det stadigvæk hyggeligt sammen, og vi kan tale, de kan tale om deres børnebørn, jeg kan tale om mine børn, så altså, jeg synes, det er alligevel en følelse, som altså, vi er i en familie, så det betyder ikke så meget, synes jeg. Da vi var 1000 Røde Kors folk sammen. Nogle arbejder mandag, nogle arbejder onsdag.